Hej, jeg hedder Christian, og i dag vil jeg vise, hvordan man bruger en nanokyvette. CBH Nano har udviklet den her nanokyvette, som gør det muligt for et helt almindeligt spektrofotometer, udover at måle absorbansen af sin prøve. For første gang nogensinde kan man nu også måle brydningsindekset, og det gør det muligt at bestemme koncentrationer af stoffer, selv når de ikke absorberer noget som helst lys. Man starter med at gå ind på cbhnano.com. Her kan man klikke på software, og efter en registrering, så kan man downloade softwaren gratis. Og den ser således ud. Vi starter med at oprette et nyt projekt. Vi har tænkt os at måle på en simpel sukkeropløsning i dag, så jeg kalder den dags dato og sukrose. Softwaren beder om et boksnummer. Og i bunden af hver kasse står der en bokskode, som jeg indtaster. Og på den næste skærm spørger softwaren, hvilken kyvette vi bruger. Og vi kan se her, at den jeg har taget ud, den har siddet i nummer 1. Så jeg trykker på, at det her er kyvette nummer 1. Og jeg giver prøven et navn, sukrose. Man kan vælge, hvilket spektrofotometer vi bruger. Foreløbig understøtter vi de her Shimatsu-modeller. Hvis man bruger et andet spektrofotometer, kan man indlæse fra TXT- eller CSV-filer. I dag vil vi bruge den her Shimatsu UV1280. Så jeg trykker New Sample. Og softwaren viser os nu visuelt, hvad vi skal gøre. Vi tager den tomme nanokyvette og placerer den sådan, så lyset møder sensoren først. På UV1280 her, der kommer lyset ind fra højre, så jeg placerer den her nanosensor imod højre. Og så trykker jeg Acquire. Nu har vi fået taget vores luftmåling, og hvis jeg trykker næste her i softwaren, fortæller softwaren, hvad vi skal gøre. Vi skal tage kyvetten ud, så skal vi tilsætte vand. Og det er altså den referencevæske, som softwaren bruger. Så jeg fylder lidt vand i her. Og så står der, at man skal sætte kyvetten i igen med sensoren imod lysets retning. Og acquire. Nu har vi lavet en måling i vand. Jeg trykker næste. Og så fortæller han os nu, at vi skal tage kyvetten og tømme den for vand. Så det gør jeg. Og for ikke at komme til at fortynde prøven, der skal lige om lidt, så kan man for eksempel, man kan enten vente, eller man kan bruge trykluft til at få vanddrupperne ud. Næste. Og softwaren fortæller os nu, at vi kan tilsætte vores prøve. Så jeg tager lidt af den her sukkeropløsning. Og nu skal vi indsætte den således, at lyset går udenom sensoren. Altså hvor sensoren peger ud imod os. Og lyset så går igennem kyvetten uden at blive forstyrret af sensoren. Så det her, det er den rene absorbansmåling. Ligesom man ville gøre med en almindelig kyvette. Så nu har vi fået vores absorbansmåling, der også gør det muligt, hvis vi nu ikke havde vand, men havde en kraftigt absorberende væske, så alligevel at lave den her type målinger. Vi trykker på næste. Og nu forklarer softwaren os, at vi skal tage kyvetten op, rotere den 90 grader, så sensoren peger mod lysgangen igen. Og så trykker jeg Acquire. Så nu har softwaren lavet sin sidste måling, og vi trykker på næste for at se resultatskærmen. Så
absorbansen er konstant. Det er et meget lille interval, det svinger indenfor her. Men det, der er mere interessant, det er brydningsindekset, som softwaren har beregnet for vores prøve. Og den har beregnet et brydningsindeks på omkring 1,363. Så i en fremtidig version af softwaren vil den kunne omregne direkte til koncentration af forskellige kendte stoffer, man typisk måler på. Men brydningsindekset her gør det altså muligt i det hele taget at regne om til koncentration. På dataskærmen kan man med et klik få eksporteret al data til Excel. Så på den måde kan man altså med en nanokuvette bestemme brydningsindekset af sin væske med et helt almindeligt spektrofotometer. Og på den måde kan man bestemme koncentrationen af stoffer, også selvom de ikke absorberer noget lys. Nanokuvetten forhandles af Hovnissen Laboratorieudstyr på hovnissen.com, og man kan læse mere om nanokuvetten på cphnano.com. Tak fordi I så med.